Hej Vildmarken. En lille kort video her fra Melby Overdrev, der lige på grænsen til Asserbo Tisvilde Hegn, som er et dejligt område, ikke så langt fra hvor jeg er flasket op og har brugt noget tid af min barndom på blandt andet at fiske i små branddamme og fiske lidt ude ved kysten og ja, i min senere tid sådan også prøve at finde nogle svampe. Dejligt område, hvor det sådan, der er sådan lidt en Sveriges vibe over det med nåletræer nogle steder og sådan et sted, jeg rigtig godt kan lide. Så jeg er taget ud sammen med Sigurd, som er min søn. Han er 9,5 måneder, og vi har lige sat Mette, hans mor, min kæreste af, som skal til Polterabend og hygge sig, så nu skal vi lige ud og gå en tur og hygge os lidt herude, og så tænker jeg, at det er et helt oplagt sted til en lille introvideo. Så jeg hedder Christian Lindegaard, jeg er 38 år, som sagt har jeg en søn Sigurd og en kæreste Mette. Vi bor sammen inde på Vesterbro, og der har vi det sgu dejligt, men samtidig så nyder vi også at komme ud i naturen og hygge os og lave alle mulige forskellige ting, om det bare er gåtur eller svampetur eller fisketur, eller hvad vi har lyst til. Det kan være alle mulige ting. Jeg er uddannet lærer, arbejder ude på en skole i Gladsaxe for børn med autisme og angst og nogle forskellige udfordringer som skoleværing og sådan noget. Og så er jeg uddannet friluftsvejleder. Det prøver jeg rigtig meget at få i spil, når jeg har de unge med ud af huset derude. Der prøver jeg dem tit at have dem med ud at fiske eller sejle kano eller lave noget mad på bål og bare lave sådan et basic friluftsliv, som jeg synes og kan se giver så meget. Det har jeg gjort de sidste 12 år, on off. Jeg har boet en kort periode i München i 8 måneder, bare for at prøve at blive dygtig til at tale tysk, fordi jeg er uddannet tysklærer, idrætslærer, svømmelærer og dansklærer. Så tænkte jeg, det kunne være fedt. Samtidig med det, så kunne jeg stå en masse på ski i weekenderne dernede. Det synes jeg også var ret fedt. Så der tog jeg både 8 måneder, mens min daværende kæreste var over at læse i New York. Og så har jeg Så har jeg også haft lidt et afbræk, da jeg tog en friluftsvejlederuddannelse. Der var jeg også ude at rejse lidt 3 måneder efter, hvor mig og min daværende kæreste var nede på et projekt i Nicaragua for at prøve at starte noget udveksling op med spansk-engelsk på den lokale skole og prøve at bygge det hele op, som sådan var lille bitte landsby Los Robles langt ude i junglen. Så det var også ret fedt. Så jeg har lige haft et par afbræk hedder det, ud af de sidste 12-13 år som uddannet lærer, hvor jeg har lavet nogle andre ting. Og nu kunne jeg godt være rigtig klar på endnu et afbræk, og det skulle så være i Vildmarken op til, hvad enten det er Finland eller Norge, så er jeg ret klar, kan jeg mærke. Nu er sæson 9 lige sluttet, og jeg har fået lidt blod på tanden. Selvom jeg ved, det også bliver tough, og særligt nu, når jeg er blevet far. Så jeg tror savnet til ham, det kommer til at være vildt, men jeg tror godt, jeg kan overvinde den, og jeg kunne godt tænke mig at prøve det af som en test for mig selv, og en kæmpe stor personlig udvikling, ligesom jeg også skrev på nogle af jeres spørgsmål. Så tror jeg kan bidrage med. Det er faktisk ikke fordi, jeg har sådan en særlig skill, jeg lige sådan kan vise, føler jeg. Jeg tror måske lidt mere, jeg er sådan lidt en all-round type. Hvad siger du, Basse? Jeg tror, jeg er sådan lidt mere all-round. Ved noget om naturen, ved noget om nogle urter og bær, svampe, ved en del om fisk, og har utrolig meget fiskeiver og lyst til at fiske, så jeg glæder mig sindssygt meget til at kunne komme op og fiske en hel masse. Fordi det både holder mig kørende i konkurrencen, og fordi jeg synes, det er pisse sjovt. Og så tror jeg også, jeg ville kunne bidrage med bare noget tør humor. Jeg er ikke sådan en gøjler, men jeg kan godt have sådan en ret tør side, hvor jeg siger nogle ting, jeg oplever, folk synes er sjove, og som jeg nogle gange også selv synes er pisse sjov. Så kan jeg godt lide at gå og synge nogle sange. Jeg synger meget sange for ham her, hvor vi synger alle mulige random sange, som vi finder på. Så det kunne måske være noget af det, jeg kunne bidrage med. Så det var lidt om mig.
Jeg håber, at I kunne bruge det til noget. Beklager lige forstyrrelsen, der er en, der skal have en sut. Ja, så håber jeg har lyst til at vælge mig. Jeg tror, eller jeg ved, det kunne være en fantastisk oplevelse selvfølgelig, og jeg tror også, jeg kunne bidrage med noget vindermentalitet og noget god tv, noget underholdning. Det er jeg ret overbevist om. Så det var lidt herfra, I må sige til, hvis I har brug for mere. Hej igen. Og når kameraerne ruller, så er det jo ikke altid, man lige husker det hele. Slet ikke i sådan en præsentationsvideo, fordi hvad er vigtigt og hvad er ikke vigtigt. Men altså, bare lige kort, så er det ikke fordi, at det hele min verden går op i fisk. Jeg kan rigtig godt lide sport i det hele taget. Jeg har altid været meget aktiv, spillet masser af håndbold, fodbold og badminton. Og hyggevolley, stået utrolig meget på ski, både alpint og telemarkski og turski og fjeldski og løbet Vasaløbet. Har også løbet både halvmaraton og helmaraton. Så generelt så er jeg sådan en ret aktiv type, der har det rigtig godt med både natur, men også bare at komme ud og nyde naturen, hvad enten det er på ski eller løb eller med en eller anden form for bold. Det kan jeg rigtig godt lide. Og så elsker jeg bare at bruge tid sammen med både Sigurd og Mette, men også med min familie. Jeg er virkelig et familiemenneske. Både min nære familie med min søster og mine forældre, som jeg har et pissegodt forhold til. Men også hele min store familie. Har en masse gode venner, som stadig bor på Vesterbro, men også nogen, der er flyttet tilbage herop til provinsen, som jeg elsker at hænge ud med. Så et socialt væsen, det er jeg 100%, og det er jeg også godt klar over, at netop den der ensomhed og isolation, det kan blive en test i vildmarken 100%, men igen også en kæmpe udviklingsmulighed og en test af mig selv, som jeg synes er fed. Og så elsker jeg Sverige. Altså, det er nok mit favoritland. Har i mange år tidligere haft en svensk kæreste, som nok også har gjort mit forhold til Sverige endnu stærkere, og ellers har jeg bare brugt 5, 6, 7 uger, tror jeg, hvert år, lige siden jeg var helt lille, på at være i Sverige hvert efterår, sommer, hvornår vi kunne komme til det op for at luske rundt i skovene og fiske en masse ved elvene og søerne. Og nu har vi heldigvis selv igen, efter et par år uden sommerhus i Sverige, fået købt et sommerhus igen. Men har også haft det i største del af min opvækst, så det nye sommerhus, der ligger tæt på en sø, sjov nok, hvor vi kan fiske, mig og min søster og min far, som også fisker en del. Og det er bare det er et genialt sted, så der bruger vi mange timer, og lige så snart, at der er mulighed for det, så stikker vi afsted. Hvad enten det er bare en weekend, eller det er påske eller efterår, eller her til sommer lige om lidt, der skal vi også have nogle uger deroppe, så det er noget af det, jeg også godt kan lide at bruge min tid på.